Her har vi en holdbar udluftningstørretummel fra Miele. Det er noget af det mest holdbare på markedet. Det er høj kvalitet, så det er til familien, der ønsker et produkt, som holder i rigtig mange år. Ser vi på fronten her, så har den en stor lugeåbning, hvilket sikrer en fin adgang ind til selve tromlen. Det er emaljeret, og det vil sige, at den holder farven i det lange løb. Øverst op der er der en drejeknap til at vælge, hvilket program man ønsker. Åbner vi ind, så det første vi ser, det er, at der er lys inde i tromlen. Maskinen her har 6 kilos kapacitet, og det er svarende til 30 voksne t-shirts. Derudover så er det lige værd at nævne med den lange levetid. Den er testet til 20 års levetid. Det maskinen har her, det er Mieles patenterede skånetrommel. Det er en skånetrommel, som sikrer mindre slitage og mindre strygning af tøjet efter indtørring. Den har også antikrøl-funktion, det vil sige, at den løsner regelmæssigt tøjet efter tørring. Maskinen her har en kategori C i energiklasse, hvilket er meget normalt for udluftnings- eller aftrækstørretumler, som man også kalder det. Maskinen her har et aftræk i højre side, i venstre side, og så nederst her i venstre side har den også aftræk. Betjeningspanelet er simpelt at gå til og nemt for alle brugere. Der er 6 forskellige programmer, og alle er tekstet. Inden for hvert programområde er der forskellige varianter, så der er lidt at vælge imellem. Alle programmer står godt beskrevet i manualen. Maskinen overholder målene for en standard tørretumbler, men husk lige at tjekke hjemme hos dig, at den passer ind der, hvor du har tænkt, at den skal stå. Har du nogle spørgsmål til produktet, så er du velkommen til at kontakte os.